super at se jer, så er jeg tilbage igen, og denne gang med en ny gæst her ved siden af mig, det er Thomas Øm. Så velkommen til dig, Thomas. Jo, tak. Du er jo simpelthen autograf, samler og musiker og har mange forskellige hobbies, og du er også i gang med noget app-værk. Ja. Prøv lige at fortælle om den her app, du er i gang med. Jamen, det er jo noget, der hedder Kasbue, og det har jo, altså historien er, at vi havde noget, der hedder Via Venner, det er ved at være mange år siden. Så blev det til Via Friends, og så var der ikke så mange, der kunne udtale det, og så nu har vi så lavet det til Kasbue. Og Kasbue, okay. Det er en app for nogen, som ikke er helt normale, ja. og det er heller ikke selv, så det er jo faktisk perfekt. Ja. Og der har jeg startede med at være superbruger, men så på et tidspunkt, så havde jeg ikke så meget at lave på grund af corona og så videre. Og så sagde hun, jamen, du skal lave noget mere for mig, og så gør jeg det nu. Det er rigtig fedt. Okay. Og hvornår regner du med, at den her app den egentlig er færdig? Det bliver det aldrig. Nå, det bliver det aldrig. Nej, men okay. man kan gå ind og finde den allerede nu. Okay, bare okay. Bare på Kasbue, og så virker den faktisk bedst, hvis man har en iPhone. Jeg har ikke engang selv en iPhone, så der, jeg har selv lidt udfordringer med okay. Okay. Men det er jo et spændende projekt. Men du er som sagt også autografsamler. Ja. Og hvor mange autografer har du egentlig? Har du tal på det? Nej, det har du ikke. Nej, men det er, snakker vi om 50, 100, eller hvad snakker vi om, sådan cirka? Ej, vi er langt over 100. Langt over 100? Vi er nok nærmere på 1000. Hold da, 1000! Okay, ja, det var mange. Men det er jo også fordi, at du har jo også interviewet mange mennesker. I gamle dage har jeg. Og ved den lejlighed, så begyndte du egentlig at få deres autograf, ikke? Jo, nej, det var faktisk, jeg tror faktisk også, det var, altså jeg tror faktisk, det startede lidt med, at jeg var på Sølund, og så tror jeg, det startede lidt der. Okay. Og så havde vi også på et tidspunkt et sted i Aarhus, som desværre heller ikke eksisterer med, som hed Stereostudiet. Ja. Hvor der også tit var nogen inde og skulle, man kunne komme ind og købe en CD, eller komme ind og få skrevet en opgave bare, så... Ja, det lyder i hvert fald ikke så et sted, hvor man ligesom spiller i mono dengang. Nej. Når det er stavestudier. Nej, det var godt. Ja, okay. Jamen, det er super, men jeg kobler lidt bag på mig, at det er så mange autografer, du har alligevel. Ja, det er det, fordi jeg har både en skuffuld, og jeg har to skuffer, så er jeg fuld, og så har jeg også på nogle bånd og CD og så videre, så det er... Jamen altså, er du så ude for, at der er nogle gange nogle folk, der har hørt om, du har så mange autografer, så de gerne lige vil se nogle af dem? Ja, jeg har været ude for én gang. Det var en gang, vi var med i noget, der kunne komme forbi. Det er rigtigt. Der var du med i det program? Ja. Nå, fint skal det være, hva'? Ja. Kurt kom forbi, ja. Så han kom forbi dig også? Ja. Ja, okay. Ja. Jamen, der kan man bare se, Ja. Hvem har du været mest stolt af at have en autograf fra? Det er svært, det er rigtig svært, men jeg vil nok sige, at... Men blandt de mest stolte så, lad os så sige det. Jamen, altså, jeg har jo mødt nogle få internationale. Jeg har jo mødt, Bret Hart. Ja. Jeg har mødt Johnny Logan. Ja. Og Cody Nielsen. Ja. Mm. Så det er nok dem. Okay. Og så er det selvfølgelig, at jeg var også på et tidspunkt, også mens jeg stadigvæk lavede tv, en gang fik interviewet en stand-up-komiker, Nicolai Stockholm, hvor jeg kom til at fortælle ham, spørge ham, hvad hans største ønske i verden var, og så sagde han, det var det, og så sagde jeg, mit største ønske i verden, det var... kom ud og prøve at køre en limousine, for det havde jeg altid drømt om. Og så en skøn dag, der kom jeg fandme ud og køre en limousine sammen. Ja, fordi han kom nemlig ind en dag, hvor du sad og var ved at spise og sådan noget. Ja, morgenmad. Ja. Og så kom han faktisk ind, og hvad var det, han sagde? Vi skulle ud og køre en tur. Og så havde han bare lige arrangeret sådan, at du kunne komme med ham ud og køre en limousine. Ja, jo. I en hvid limousine. Lige præcis. Ja, det var da fantastisk. Ja. Altså, det må have været en af dine store dage, ikke? Det var det. Ja. Hvor lang var turen så? Det var ikke så langt. Nej, det var også kvarteret, tror jeg. Ja, men altså, det var også fedt jo, så fik du det prøvet jo. Ja, ja. Og det er også dyrt, når man skal ud og køre sådan en limousine, fordi det koster altså, hvis man skal lege sådan en. Ja. Men super fint. Hvad, holdt I sådan en fest inde i imens, eller? Nej, I sad bare og snakkede lidt. Jeg sad og snakkede lidt. Ja.
okay. Hyggeligt. Fint solvand, kan jeg huske. Ja. Okay, fedt, fedt. Ja. Du er jo også musiker. Ja. Og du gør det lidt for sjov, men stadigvæk så har du også været ude og spille lidt en gang imellem for folk og sådan noget. Hvordan tager de imod det? Fint. Ja. Og du har jo faktisk skrevet et sted mellem 50 og 100 sange selv jo. Ja, det har jeg. Det er faktisk ret vildt, synes jeg. Ja. Det er mange sange jo. Ja. Det må du da alligevel bruge meget tid på. Nej, ikke mere. Ja, det var jo... Ja, men dengang. Dengang, ja. Ja. Okay. Og hvad tager folk imod det, når du spiller nogle af dine egne sange? Jamen, det er jo nu det som sagt ved at være et godt stykke tid siden, jeg selv har været ude og optræde med noget, jeg selv havde lavet. Mm. Men altså, det er nok også fordi, at jeg har også set, hvad der ellers sådan sker. Ja. Og det vil man så sige, at det man sådan... Og det er ikke fordi, jeg skal... Altså, der for eksempel, så var der også et... det band, jeg engang selv har været med i, som nu hedder... Som dengang hed... Ølbøs og Popcorn. Okay. Som senere så... Og de spillede jo rigtig mange år med forskellige besætninger. Eksisterer så stadigvæk den dag i dag, men det hedder de så bare The Mooms, og er faktisk blevet et af Danmarks bedste bands. Hold da op. Ja. Så det er lidt skørt, at jeg har været med der. Ja, det er jo lidt en skam, du så ikke er stadigvæk med, så. Nej, det ved jeg ikke, Nå, okay. Jeg har alt muligt andet at lave. Jeg arbejder også for Kasbu, jeg er frivillig på Sølund, frivillig i Perron X, og så skal jeg selvfølgelig også huske at have lidt fritid en gang. Ja, ved du hvad, Thomas, du er ikke en mand, der keder dig, det ved jeg. Du har gang i den hele tiden. Ja. Men Thomas, så jeg vil sige tusind tak, fordi du er med her i min vlog. Det har været... hyggeligt, at du lige kom forbi og fortalte lidt. Så tusind tak for det. Skal vi lige have til sidst vink til seerne? Kan I have det godt? Hej hej!